Hej alle sammen og velkommen til vores video. Vi har lige startet en ny YouTube-kanal, så vi håber, at I gerne vil se noget med os to. Så derfor vil vi gerne have, at I skal lære os lidt bedre at kende. Så vi har lavet sådan en 20, hvor mange spørgsmål er det? Er det 20? Du har ikke skrevet tal. Cirka 20. Cirka 20 spørgsmål. Så for eksempel som hvad vi hedder og hvor gamle vi er. Så ja, lad os bare komme i gang. Ja, første spørgsmål. Hvad hedder vi? Jeg hedder Julie. Og jeg hedder Karoline. Hvor gamle er vi? Jeg bliver 14 i næste uge. Og jeg er 14. Og nu har vi fødselsdag. Den 20.12.00. 16. august 2000. Har vi nogen søskende? Ja, jeg har 2 storesøstre, en storbror, en lillebror og en lillesøster. Og jeg har 3. En storbror, en lillebror og en lillesøster. Familie generelt. Altså min familie er skilt, og de bor sådan langt væk fra hinanden. Og min familie er sammen. Ja, okay. Hvor kender vi hinanden fra? Ridning. Ja, ude fra Rideskolen. Hvilken skole går I på? Jeg går på Glostrup skole. Jeg går på Vandløs skole. Hvor lang tid har I kendt hinanden? Vi har kendt hinanden som 4,5 år, 4-5 år. Men vi har sådan været sådan her. Sådan halvandet 2 år. Ja. Hvor mange år har I gået til ridning? 5 år og 2 måneder. Og jeg har gået sådan cirka 4 år. Hvad klasse går I i? Jeg går i 7. Og jeg går i 8. Ej, du vil sige 6. Nej, jeg går i 8. Hvor bor I? Jeg bor i Glostrup. Og jeg bor i København. Hvilken? Nej, okay, det har jeg. Jo, yndlingsbutik. Min er nok sådan Mos Copenhagen der, ja. Mos Copenhagen normal. Normal. Nå, okay. Intern joke. Tærte. Ja, tærte. Tærte er et godt ord. Og hvorfor kan drenge ikke bare vælge som søn? Nem at slå i. Ej, okay. Okay, bedste menu. Majstønner eller showstønner. Ja, og vores tivolitur. Ja. Og vores... Reolsamling. Ja. Hvad kan I bedst lide ved hinanden? Altså Karoline, hun er bare sådan rigtig sød og dejlig, og hun er rigtig smuk, og hun er bare sådan en, man kan sige alle ting til. Og Julie, hun er rigtig grim. Og ej, okay, jeg elsker Julie rigtig meget. Hun er rigtig smuk, og hun er rigtig dejlig, og hun er helt ubeskrivelig og fantastisk. Og ja. Yndlings make-up mærke. Min eller mit. Nej, jeg ved det ikke. Det må nok være MAC. MAC eller sådan Maybelline, hvis vi Ja. skal til drugstore. Nå, dårlige vaner. Jeg skal altid sige oh my god. Ja, det gør hun virkelig altid. Eller Hele oh tiden. god, oh my god, eller Jesus Christ. Hun har sådan Christ. hun siger sådan mange af de samme ting. Sådan, Mange gange. ja. Og jeg er sådan meget OCD-agtig, ikke? Alt skal stå på sin plads. Ja, det er ikke så godt. Hvor har jeg været henne i sommerferien? Jeg har været i Tyrkiet. Og jeg har været i Tyrkiet, og jeg har været i USA, og jeg har været i Canada. Ja. Hvor vil I gerne hen? Jeg vil rigtig gerne til London, og jeg vil gerne hjem til Harry. Ej, jeg vil også godt til London, men jeg vil også godt til LA. Fordi der var i USA, var jeg i New York, men jeg vil gerne sådan til LA. Ja. Ja. Nå, men det var faktisk alt, hvad vi havde. Så ja, hvis I kan lide den her video, så skal I da bare like, og I må meget gerne skrive en kommentar, hvad vi kan lave ellers. Og så Abonner. Abonner, ja. Og så ses vi næste gang. Hej hej. Oh my god. Look at Okay. Gud. Ej, Julie, jeg kan ikke tage det her seriøst. Okay. Skal du have med? Skal du munke sin skid for? Okay, jeg tror lige, vi tager den her op. Okay. Okay, Julie. Ej, har du flækket din telefon? Hvornår har du det? Det var i går. Hvor du måtte? Nej.